Hvad så der? Det er rotten her. Det her, det bliver... Jeg har lige set på forsiden, at der er kommet et nyt Dust 2, eller at Dust 2 er blevet opdateret. Så jeg kender ikke så meget til det, men jeg har lige set de billeder, som hører med til... Ja. Men altså, det her er mit første håndsindtryk. Og de billeder, jeg så, de var fucking fede. Altså... Jeg mener det. Nu venter vi egentlig bare på at komme ind, og det tager lidt tid, fordi at det er første gang, jeg spiller den, som sagt. Lige prøve at se. Og hvad med at se til? Gør vi lige sådan her. But, nej, ikke. Pay underscore freeze time. Vi kan godt lige tage en film. Og så kan vi no clip. Og sådan der. Jeg har nemlig gjort de fleste commands klar. Som jeg tænkte, vi fik brug for. What the f... Wow. A. A lang. Lige overvej. Nu hedder A ikke længere A. Nu hedder det Hotel Aurora. Så derfor er der et A. Okay. Her er man bare stuck. Okay, kan vi... Jeg ved, at man kan få et boost op på kassen. Nej, okay. Kassen, den virker ikke. Men der kommer nok til at være masser af bugs i nyt også. Det er bare at vente og holde øje på Sparkles kanal med, hvornår der kommer en bug-video. Lol. Altså, jeg synes bare, det hele det er så fedt, mand. Nu skal jeg se til hende, altså. Pas på. Eller man kan også stå som CT, hvis der er, at de er plantet af, man ikke kan nå at vente på, at de løber, så bare stå. Hey, ny lyd. Lol. Wow, midt. Og det er vel det samme. Jeg da tro. Og det rammer spawn, ikke? De gamle wallbang spots, jo. Ah, men seriøst, det her. Det er så vildt. Og den her video kommer nok ud dagen efter jeg optager den, altså... Jeg regner med, at den kommer ud den dag, der hedder torsdag, hvis I har hørt om den. Og jeg sidder og optager det her om onsdagen. Så, lol, man kan også hoppe op her og lige stå. Man kan ikke hoppe helt op. Men faktisk med... Hey, kan man wallbang igennem dem her nu? Okay, vi skal lige se om de gamle wallbang spots, men så dem lave. Den var der. Så den så der. Sådan der, tror jeg. Ah ja, de... Gamle wallbang swatch virker næsten stadig. Oh, vi skal nok tage noget far på. Her har vi været... What the fuck? Er det en kran? Fuck, den er nice. Wow, shit. Jeg glæder mig til at spille matchmaking på den her. Og tage pil ud her. Okay, det er det samme. Så.
Og vi kan hoppe her og stå bag tønderne, og så lige gør sådan der lige holde, hvis der er, man har nogle pussy CT, stop Roger. Men vi vil ellers få et boost op her, ved at tro. Vi kan lige se, at man kan stå heroppe. Nej, okay, det kan man ikke. Hey! Kan man komme derop? Nye lyde. Igen. Nye lyde. Det er ikke første gang, jeg siger det. Altså T-spawn, det er altså også fedt. LOL! Okay, jeg prøver lige at flyve op og se. Hvad var det der? Her. Det var sgu da. Ja. Så kommer vi til lang. Kan vi godt lave den klassiske smoke? Ah, det kan vi jo så faktisk ikke. Okay, kan vi ikke nå at købe? Sådan her. Kan man lave den der one-way smoke med at stå her? Hvad jeg skulle nok tro, man skal se sådan der. Over like that, det der. Okay. Pit! Det er bare ligesom om den vej, kan jeg se. Fuck, den er syg og peak lige nu. Wow. Kan man ikke lige få et boost sådan op her? Jo, her kan man så godt stå, hvis man får et boost. Ah, okay, man først ikke engang at boost. Okay. Men folk, der er dumme, de kan ikke komme op. Hvad skal vi? Vi skal crouch på det rigtige tidspunkt. Wow, shit, man. Det var det helt vanvittigt. Så jo, som noget nyt har jeg også webcam på. Så. Igen, short her. Det er så meget mere detaljeret, det her. Og man kan ikke komme op på den her boks. Kan man, hvis man får et boost. Okay, så man kan godt komme herop, hvis man lige ikke gider give en et boost. Kan man hoppe op på den der, hvis der man kommer op her? Kan man så hoppe over? Ah, okay. Det kunne jeg også godt gøre. Ellers er det bare... Boom. Altså. Hvad mangler vi? Vi har ikke været tons endnu, tror jeg ikke. Rigtigt. Hey. Wow. Prøv at kigge, hvor detaljeret det er. Prøv at kigge. Og man hopper også, imens man går. What the fuck? Man kan godt komme herop, og så kan man lave et jump shot. Okay, skal vi lige prøve noget. Okay, shit, jeg løb lige lidt tør for muset noget i forhold til 360. Ja, ja, det, man kan godt lave 360. Kan man hoppe op her, og kan man så kigge... Sådan her, okay, okay, så man skal til at købe scout, hvis man går lower. Ja. Og kan man egentlig komme op på den her boks, hvis man får triple boost? Nej. Er der nogle... Okay, der er det her hjørne. Og så har vi faktisk et hjørne mere her. Hvor der var jeg også lavet mit scout clutch, hvor jeg stod her. Og bum. Man kan vel godt få et boost op her. Ja, ja.
kan man lave en smuk Xbox eller sådan noget. Okay, lige nu kan de ikke se os smidt. Så hvis vi gør sådan her. Okay, det var ikke så godt. Så hvis vi gør sådan. Så hvis vi gør sådan her. Ja ja, smuk Xbox. Så hvis vi nu finder et sted, hvor man ligesom skal stå. Og så. Sådan der. Hey, vi prøver lige at se, om vi kan finde smuk til Xbox. Så det jeg gjorde før, det var, at jeg havde en sigte på et cirka ud for den der sorte plet, der. Den der. Sådan ud for. Så sigter jeg på den der. Cirka. Og kaster. Eller gik jeg ikke. Kan jeg sgu ikke huske. Jeg kan sgu da ikke huske det, mand. Okay. Prøver vi at se, om man kan med den gamle her. Den her. Så må det være. Den der. Altså ud. Ho. Wait. Lol, det var faktisk sat på. Så det var her, man skulle sigte. Og så i det. Okay. Her. Og den landte lige præcis på den anden side. Som skal faktisk helt ud, og så næsten være heldig, tror jeg, for at den kan lande, eller da man gør sådan der. Ja, prøv at kigge den, hvor jeg er skæv. Kan man ikke sådan få den til at ramme bare direkte på muren, ved at man måske hopper eller sådan noget? Gør like den nederst af dem, og så hopper den. Okay, man skal ikke hoppe. Det er en dårlig idé. Sådan her. Ud for, der er en plet, der kan nå til vinduet. Her. Vinduestoppen hopper, og så kaster man. Igen. Okay, få til at virke sådan her. Og en antenne. Nej. Den næste. Kan man det? Den der. Den der. Nej, de lander der, så man skal jo egentlig nok bare mere fart på. Men ved I hvad? Jeg vil sige tak, fordi I så med på den her video. Og skal vi ikke lige slutte af med at få lavet en smoke til Xbox? Kan vi gøre sådan her? Og så tager vi den her. Det var nok den, der var tættest på. Og så sådan. Vi kan prøve med den her. Og når vi lander i en Xbox. Nej, ved du hvad? Hvis I vil have en smuk Xbox, så er det ikke mig, der må lave den. Så må I finde en på YouTube. Og hvis I kunne lide den her video, så smid like. Og hvis I synes, det er et fedt map, så skriv det i kommentaren. Og jeg vil helt sikkert lave en video med det, når det er, at man kan spille matchmaking på det. Så, hej.